Nej. 17 minutter, og vi er bagud mod sidste pladsen. Det går ikke godt, det her. Vi skal op og score nu. For glid. Rochester. Vi skal have hinanden op i angrebet. Hey! Ellers, vi skal vinde, jeg gider. Ultra offensiv. Måske ikke ned på offensiv. Men vi skal vinde i dag. Jeg gider ikke et nederlag i dag. Det kan ikke være rigtigt. Så vi sætter den på offensiv. Bare! Kom så, Lopez friløber. Ej. Godt kommet af. Hvem det nu var, det fik jeg ikke lige set. Der er alligevel en 60 minutter igen, men jeg vil op og score. Det her, det kan ikke være sandt, at vi spiller uafgjort med sidstepladsen. Så er vi stadig tilbage på det niveau, vi var på før. Jeg vil op og score. Kom så, Rochester. Lopez, kom med glidende. Godt kommet af. Hibien. Ej! Nej, han var vores toppen. Saric. Kom så. Op og score. Og Horsens har tabt. Er i hvert fald bagud, og jeg tror de har tabt. Det er i hvert fald min mening. Sådan et godt mål af Lopez. Det er det der skal til. Sådan nogle mål der. Men han er bare spillet fantastisk. Og Saric på en friløber. Kan han lige score? Ja, han kunne. Saric. 39 minutter, og det står 3 til at begynde. Og som jeg sagde, vi Horsens. Åh, det ville være fedt. Det er fantastisk sat op af vores midtbane her. Til Saric, og så skal han ikke andet end at løbe og skyde. Og det gør han jo så godt. Her igen, måske. Ja, Saric. Bliver ikke nemt, når han kommer ud fra kanten af. Måske skyder jeg bare, nej. Hvad fanden? Hvad laver du, din hippie? Kom så, glid. Ben Assi. Okay, kom så, Christensen. Okay, Sarge kom med en glidende ind mod Courtney. Og slutter halvlejen her så. Var det her? Fantastisk. Så tror jeg, vi går ud for at tage nogle udskiftninger, fordi vi skal ikke rigtig så meget her. Så jeg tror, vi tager Bias ind igen, i stedet for Rochester, og så Storm ud der. Så tror jeg, vi tager Niklaw ind. Måske skal vi give ham en startopstilling. Han er bedre end Richter, han er også yngre end Richter. Riese Madsen. Jeg kan ikke finde plads til ham derinde, altså. Han må bare leve med at blive der. Så har vi en dobbelt udskiftning. Ud med dig, Gabriel. Sådan der. Hammer den op. Lopez. Skyd. Ja, hat-trick. Igen. Nej, kun igen. Han scorer igen et hat-trick. Hoho, er det vanvittigt, hvor vi tæsker Horsens. Rigtigt. Ja. Horsens får tisk. Tisk, lige tisk. 4-1. Kan vi? Okay. 5-1. Jeg går efter 6-1. Hvis vi vinder 6-1, så går vi efter andenpladsen. Virkelig.
det her, det er jo vanvittigt. Det er en kæmpe sejr for HB Køge. HB Køge, vil jeg have sagt. Det sagde jeg egentlig også. Nå, bare nede. Rosin. Godt taget der. Og så Christensen. Okay, er den bare klar til... Okay, kom så Rosin ind i en glid... Nej, jeg skal måske ikke have sendt ham op der. Så det forslag mod Niklor. Niklor godt taklet. Godt kommet ind af ham. Jamen 23 år i højre bak. Igen godt kommet. Okay. Storm, glidende, nej. Okay, Gabriel, bare hammer den op. Hej, ej. Kom igen. Dansville. Base. Benassi, Saric. Nej. Og så Lopez 4 mål. Nej. Hvor han lige kunne lave en Lewandowski. Ja, det var fordi han scorede 4 mod Real. Dejlig spiller. Han skal til Bayern. Hvad fanden det no offense, men hvorfor tager man... Man tager ikke fra Dortmund til Bayern. Det gør man bare ikke. Ligesom at tage til Arsenal til City. Eller... Nå. Ud med dig for hal Gabriel, bliv der hvor du er. Base, han har ikke scoret endnu. Det er ikke hvad jeg forventer end mit ben, at han bare hammer kasser ind hele tiden. Det her er angrebet, der skal det, og så synes jeg bare mit ben skal være playmakers og sætte den op til angriberne, som så scorer. Lopez. Helt sikkert man of the match. Helt sikkert man of the week. Eller han er helt sikkert på, han skal være på ugen 12. For det var vanvittigt. Han klarer sig helt fantastisk i løbet af de sidste par dage. Og Lopez skyder. Åh nej. God redning. Kom igen Lopez. Retor ser ud til at ryge ud nu. Nøj. Irriterende, der var det ikke. Kom så Rosin ind med glidende. Nej. Igen. Der er rødt kort der. Okay, kom så Sardis. Bare vær klar på en friløber heroppe. Har jeg ikke hørt om før, men han scorer 4-2. Okay, det bliver ikke sexet. Det er ikke slut endnu. Ah, nu må vi tage os sammen. Kom så, Benassi. Hvis de kan score, så kan vi kraftedeme. Det er en målorgie, men det er vist ikke på noget tidspunkt. Eller jo, der er vist... Lige siden vi scorede 2-1, der har det ikke været på noget tidspunkt tvivl om, at HB Køge vil vinde. 4-2. Fantastisk. Tak for episode 11. Glæder jeg til episode 12, som formentlig snart kommer. Ja, det var endelig en sejr. Det var dejligt endelig lige at få en sejr. Sarge viser klasse, det gør han sgu bare. Det er bare dejligt. Og vi ligger nummer 3 igen, det er dejligt. Men jeg tror OB overtager den lige om lidt, fordi jeg er en kamp foran. Eller vi er en kamp foran, vil jeg have sagt. Så
Vi har en kamp coming up mod OB, og så Horsens, og så er vi også færdige for den måned. Derefter er det Vestjylland og AGF. Og om så om 1, 2, 3, 4 episoder, så går vi ind til at lave en hel episode med transfervinduet i januar. Hallo. Okay. Det er det, vi gør. Tak fordi du så med.